Vi har valgt at lave nogle teknikvideoer, så du overhovedet ikke er i tvivl om, hvordan du løfter bænkpres, dødløft og squat til vores stævne. En god ting det er, at man lytter på, hvad dommeren han siger, fordi går du i gang, inden han har sagt start, så bliver løftet annulleret, så altid lyt til, hvad dommeren han siger, så kan det ikke gå helt galt. Vi har ikke så stramme regler, som man har til et rigtigt stævne under dansk styrkeløft. Så vi vil gerne have alle med, så det ikke er så svært. Så kunne man så tage steppet op og blive medlem af en styrkeløft under rigtige regler, når I så kommer dertil. Så det er lidt vores formål med det her. Den her video her, det er bænkpres. Vi kører lige igennem her, hvordan man gør det først. Du tager fat i stangen. Du løfter ud til dit udgangspunkt. Når dommeren han siger start, så kører du ned til brystet. Lige så snart du rammer brystet, så siger dommeren pres. Så du skal ikke ligge hernede og tælle rundt i 4-5 sekunder. Så når han siger pres, så kører du op. Og når han siger rack, så kører du ind i racket. Så vi prøver lige at tage den, så man tager den rigtigt. Dit navn bliver råbt op. Kommer ind på bænken. Ligger der ned. Du har i øvrigt kun 1 minut fra dit navn bliver råbt op. Ligger du der ned. Tager fat i stangen. Løfter ud sit udgangspunkt. Start. Pres. Rack. Det er et godkendt løft. Nu har jeg så vist dig, hvordan man gør i disciplinen bænkpres. Men er du stadig lidt i tvivl, så kan du gå ind på vores hjemmeside. Der er regelsæt inde, så det kan du bare gå ind og læse.